Halløj, og god aften alle sammen. Hej, hej, hej. Jeg skal lige her og smage over på min computer. Et øjeblik. God aften til dig, og velkommen til. Jeg skulle lige se, om jeg kunne finde mit kort og mit stempel, jeg havde på det der, jeg viste frem. Men jeg kan hverken finde kort eller stempel. Så det er sgu da rigtig godt gået, det her. Jeg har gået lidt hele dagen, og jeg kan bare ikke finde det kort der. Men jeg finder det nok. Jeg skulle lige have slået nedenfra her. Nå, men vi har et lille minut endnu, inden det går løs. Vi fukker den her ind i her. Jeg skal lige have rykket den her. Det var lige min lampe, kunne jeg se. Den gik lige over kameraet. God aften, Heidi. Og velkommen også til dig. Jeg har simpelthen gået hele dagen og lidt efter det kort, vi skulle lave efter i dag. Men jeg kan heldigvis godt huske, hvordan man laver det. Så vi skal bruge et hvidt A4-karton, og vi skal bruge noget sort karton. Derudover skal vi bruge nogle af de der sequins, også kaldes paljetter på dansk. Vi skal bruge vores antistatisk pulver. Og jeg har fundet mit hvide embossingpulver frem. Og det er så ikke helt hvidt, det er Seafoam White. Det er sådan en cremefarve-agtigt. Det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er fedt. Vi skal bruge den sorte sværte. Og vi skal bruge det hvide sværte her. Jeg ved ikke, hvad for en af dem, der er mest i, så jeg tænker, vi hopper ud i at prøve det. Og så kunne jeg heller ikke finde det stempel, vi skulle bruge, så det bliver den her. Den lidt gamle en, jeg har fået af en på et tidspunkt, da jeg startede med at lave kort. Så den her er jeg faktisk rigtig glad for. Til at tage de der op, der har jeg jo købt mig sådan en her Pick Me Up fra Silhouette. Den er rimelig god. Og jeg har selvfølgelig noget bogbinderlim. Og så har jeg sådan noget lim her. Det er sik. Det er til at lave små dots, altså små prikker. Fordi jeg havde tænkt mig, at vi skulle bruge noget folie. Men den har jeg ikke taget frem, kunne jeg se. Jeg er der lige om få sekunder. Jeg skal lige finde den der sølvfolie. Jeg ved slet ikke, hvor jeg kan have den heller. Ja, godt gået. Okay, men jeg sidder med den i hånden. Så er det sgu da klart, at jeg ikke kan finde den.
Nå, vi skal også bruge det her folie her. Hold da kæft. Jeg har kørt det godt. Og derudover, så skal vi jo selvfølgelig bruge vores skæremaskine. Så hvis jeg lige sætter det her ud til siderne her, så kan vi lige starte med at skære løs. Først. Og når nu vi alligevel har skæren fremme, så tænker jeg, at jeg kan lige så godt skære til det andet kort, vi også skal lave i dag. Jeg lægger det lige herop. Jeg tager lige den her. Og det her A4-karton her, det halverer jeg på midten. Så det vil sige, at det er det, der hedder 14,89. Det vil sige, at den ligger på 14 og så imellem 8 og 9. Der skærer vi simpelthen over. Sådan der. Og så falser vi på 10,5. Sådan der. Det er det ene kort. Så tager vi det andet kort her. Og siger 10,5. Sådan der. Derudover, så skal vi så også have falset på midten her. Så det vil sige, det hedder... imellem 2 og 5. Nej, imellem 2 og 3 selvfølgelig. Så 5,23. Så falser vi også. Sådan der. Og det er det kort, vi skal bruge lige om et øjeblik. Så skal vi bruge den sorte her. Nu lægger vi dem her herover. Sådan der. Og den her, der skal vi jo så bruge. Nu skal vi se, hvor bred den her den er. Ja, den er kun 14 jo. Så den her, den skal være 10. Og så siger vi så her. Vi skal nok lige have den 5 centimeter, eller 5 millimeter under, så den kommer til at hedde 14, og så mellem 4 og 5. Der skærer vi. Sådan der, den lægger vi væk. Så skal vi have 10,5 her, minus en halv, så vi siger 10 centimeter. Der. Sådan der, yes. Så har vi den klar. Så skal vi jo så også have det nederste stykke her, hvor det er, der kommer til at stå glædelig jul. Og lad os se, den er nemlig rimelig bred. Så jeg tænker, at vi tager den på, kan vi se, 9 cm måske. Vi tager den på 9,5 cm. 9,5. Jeg vender den lige op, sådan, så jeg har min skære folder ned af. Så 9,5 cm. Og den her, den er, hvis vi måler her, bredden. Der vil vi godt lige have et par millimeter på hver sin side, ikke? Så vi siger 2,5. Vi tager lige de der skærebørger ned igen. 2,5 cm. Så 2,5 cm i bredden og 9,5 på langs. Sådan der. Den her, den kan vi gemme til en anden god gang. Godt, lad os se. Og den her kan vi også gemme til en anden god gang. Så skal vi have noget akvarelpapir til det andet kort, vi også skal lave. Og der tager vi... vi siger 10. Eller vi skærer den lige af her først. Ja. Og der tager vi igen en halv centimeter af hver side, så den hedder 14,34. Der skærer vi. Det gør vi den her væk. Det skal vi ikke bruge. Og så siger vi 10,5 minus en halv, så det siger 10 centimeter. Og den anden kan vi også gøre væk. Skal vi heller ikke bruge. Så skulle vi gerne have skåret det hele af, hvad det er, vi skal bruge i dag. Så den her, og den første, jeg skar,
af det hvide her. Det lægger jeg herover, fordi der har jeg alle de andre ting til det. Og det hvide her, vi skal til sidst, der skal vi have den foldet. Vi har foldet den sådan her, og falset på halvvejs her. Og det skal vi så også gøre her. Det sorte her, det kan vi lægge op på her. Sådan der. Sådan der. Så vi har lige meget hele vejen rundt. Og når man åbner det, så bliver det åbnet op sådan her. Det åbner op sådan her. Og bagfra. Sådan der. Okay? God aften, Mette. Og god aften, Hanne. Velkommen til jer to også. Jeg skal lige se her. Ja. Sådan. Og den her, den sætter vi så over her. Hvor det er, at vi laver en lille banner. Og vi venter lige med den. Så den sætter vi herude. Vi tager selvfølgelig også lige. Og hvis I har jeres falseben i nærheden, så brug lige det. Jeg har det ikke lige i nærheden. Så jeg prøver bare lige min saks. Det kan man også godt. Sådan er. Godt, vi lægger det hvide lige til siden her. Fordi nu skal vi have sværtet det her ind. Vi starter med den hvide. Og det jeg gør, det er, at jeg starter inde i midten. Med at køre i cirkel. Og den her, det er den fra Novo af. Min pude er lidt større end de andre. Men jeg kunne simpelthen ikke finde flere af mine blending tools. Ja, den her, den er god. Og den her, den hedder Vasa Magic Cloud White. Skyhvid hedder den. Sådan der. Så er jeg lige ved at tro, at vi har rigeligt her. Og den sætter vi selvfølgelig væk. Sådan der. Så tager jeg lige den sorte, lige så stille og roligt. Bare lige køre hen over, så det får sådan en lidt mørkere farve. Jeg bruger bare resten fra det, der var på puden. Bare lige sådan i kanten. Så den ikke er sådan en, wow. Sådan der. Og så er det så, at vi skal have bygget vores stjernehimmel op. Jeg laver ikke vores træ endnu. Jeg skal lige have den op her. Men jeg gør det lige om et øjeblik. Så det første vi gør, det er, at vi tager den her lim her. Og det sjove ved den her, den maler blå, men når den bliver hvid, så er den klar til at blive brugt. Og den holder faktisk rigtig, rigtig længe, inden man overhovedet gør noget som helst. Så det jeg gør, det er, at jeg bare putter nogle små dutter. Jeg laver simpelthen bare sådan nogle dutter her. Man kan bare trykke ned på den. Se lige en flot himmel her, hva'? Kan I overhovedet se det? Det kan I nok ikke. Jeg tager det ud over det hele her. Hør, det lige før, der går sport i det. Nu kan I i hvert fald se prikkerne. Og så lader den lige hvile et øjeblik. Og i mellemtiden, så kan vi jo lige tage en tår af vores kaffe. Jeg kan lige rykke de her ting her væk her. Så skål i kaffe.
Og det var godt med det. Det var dejligt. Det kan jeg ikke forstå det her. Hvorfor bliver den ved? Det er min lampe, den bliver ved med at falde ned. Jeg prøver lige at kigge her, om den er god nok nu. Nå. Og jeg har fået sådan nogle grimme bivirkninger, så jeg bliver vældig tør ind i min mund. Jeg har troet først, det var fordi jeg snakker så meget, men det er simpelthen bivirkninger. Så jeg har købt sådan nogle her, der gør, at det fjerner tørheden i munden og giver noget spyt. Så sådan en hopper jeg lige på. Sådan nogle ordentlige hestepiller her, men det er nogle, man skal sutte på. Og jeg har valgt med lakrids. Du kan få forskellige slags. Så er der andet der, så ved jeg ikke, om I kan se det, men nu er alle de der små prikker der, de er helt klare nu. Så derfor tager jeg mit folie. Kan vi se, det havde den der fra sidst. Og så bliver det svært nok nødt til lige at hente den. Min bogfolder. Jeg har mit falske ben. Så hæng lige på 2 sekunder, så skal jeg være der. Han skriver, må det lige gå over til mobilen? Din computer lever sit eget liv. Ja, din computer har en tendens til at lukke helt ned for dig en gang mellem hende. Det er så surt. Nå, men som sagt, har vi jo lige der prikker nu. Så nu gør vi det, at vi tager det her folie her. Jo. Og lægger op på. Og så tager vi vores falseben. Og bare trykker ned på her. Det gør ikke noget, der kommer riser i det øverste her, fordi det øverste er en meget, meget tynd plastikoverflade for at beskytte folien. Så der kan ikke ske noget med selve folien nedenunder. Så vi trykker, trykker, trykker. Sådan. Kan vi se? Bare så her. Hvor fint det blev. Vi er helt fri for at have, sølv, hvad hedder det, embossingpulver. Vi kan bare gøre sådan her jo. Super, super fint. Og som I kan se, så går det så hurtigt at lave det her kort her. Så hvis man lige står og mangler et julekort, og man selvfølgelig har tingene klar, så er det jo bare at lave. Nå, vi lader lige den her ligge et øjeblik. Fordi nu synes jeg, vi skal lave den her. Så jeg finder lige min... Nej, vi kan jo ikke bruge min stemming body jo. Det kan man jo ikke, vel? Nå. Vi tager den her. Og så tager vi den hvide her. Og så havde jeg den, der hedder... Nu falder sådan en hvid. Men... Men. Den er blevet væk. Alle mine julestempler, hvor det er, der er skrift på, de er simpelthen blevet væk. Og jeg fatter det ikke. Og jeg har kigget alle vejen, og jeg har let hele dagen i dag. Så jeg har ikke noget halvdelen af det, jeg godt vil. Jeg har ikke fået noget at filme her tidligere i dag til i morgen. Så ja, så er det bare. Vi tager den her antistatiske pulverdims. Lige gør sådan der. Og lige på fingrene her, bare lige for en god ordens skyld. Sådan der. Sådan. Og så skal vi selvfølgelig bruge noget smerte. Så kommer vi ikke så langt. Jeg tager en vers af mark.
Og så trykker jeg godt ned her. Lige et par gange. Sådan der. Og så vil jeg have et lille ligesom en banner-agtigt. Så måske vi skulle sætte den sådan her. Og så langt herned som overhovedet muligt. Det bliver sikkert der, tror jeg. Og så trykker vi lige ned. God aften, Nina, og velkommen til. Dejligt at se dig. Sådan der. Mette skriver smart. Heidi skriver rigtig smart. Jep, det er det da. Jeg er jo følt smart, ikke? Jeg er smart i en fart. Var det ikke det, vi blev enige om? Hov, vi skal også lige have puttet den her på her. Sådan der. Og så tager vi den her. Og putter på herovre. Se så. Og så skal vi lige have varmepistolen. Og den larmer altså. Og jeg tænder nu. Jeg ved ikke, om I kan se det, når den smelter her. Og den er begyndt at smelte. Kører lige en enkelt gang efter her. Sådan der. Se så. Er det ikke flot? Og så skal vi lige have fjernet det her. Endnu en gang vil vi gerne være smarte. Så det vi gør, det er, at vi tager en lineal. Jeg skal lige finde en lille lineal, jeg har liggende hernede. Hvis den gider komme op til mig. Sådan der. Jeg har sådan en lille fin en her, jeg har fået. Og så måler vi her. Brudt. Jeg tror, vi gør det på bagsiden. Nu er den her lige blevet bukket lidt her. Det går ikke. Sådan der. Skal vi lige se, hvor langt op kan jeg gøre det. Op til 3. Det vil sige, vi tager os 2. Så vi lægger den her ved siden af her. Og så skal jeg lige finde noget, vi kan lige skrive med her. Godt spørgsmål. Det var der ikke noget af. Det gælder for. Så har jeg en lille hvid blyant her. Så vi siger 2 cm op her. Det der. Det gør vi også herover. Og nu gør det ikke så meget, det er på den her side her. Fordi det er alligevel bunden. Der. Og vi skal simpelthen finde midten af den her. Det er jo ikke alle, der har en deje. Eller har en deje, eller hvad det hedder. Der. Så man kan godt selv lave dem. Og så tager man den bare den her vej her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle finde den nederste, fordi den skal vi ikke bruge. Der. Sådan der. Og så sådan der. Det vil den ikke. Nå. Sådan. Ja. Ta-ta. Og så tager vi lige saksen her. Skal vi selvfølgelig klippe den lige over. Oh, der var det der lim på for tidligere. Sådan der. Så tager vi lige den hvide her. Og kører på kanten. Og vi skal lige have noget mere på her. Så det ser lidt snowy ud. Og det gør ikke noget, der kommer sådan lidt længere ned nogle steder. Og
sådan. Det ligner jo bare som om, at det er sne jo. Sådan der. Jeg kan dog nok se det på min skærm her. Der var den. Og det skal vi også lige have gjort på den her. Hende skriver tak. Hende skriver, desværre skal jeg op klokken 4, så bliver jeg ikke så længe. Ved du hvad, det er bare helt okay. Bare det, du er her en gang imellem, så er jeg glad. Det er ikke så tit, vi ser dig her. Så det er så dejligt, at du er her. Og Hanne skriver, puha, computer. O igen. Det ved jeg ikke. Nogle gange, så skal man have et Hanne-alfabet. Se, så skal vi have den på her. Så vi skal have fundet nogle puder. Dem her. Vi gør lige det, at vi klipper lige halvt ned her. Sådan der. Så vender vi den lige op. Ja, jeg vidste, at den kunne nemlig ikke ligge sådan. Så vi lægger dem her. Og lige en mere her. Det er sådan, vi kan få den med her på. Det kan vi ikke. Vi skal lige have klippet noget af den af. Så kan vi lige dele den i to. Og dem kan vi putte herud. Der. Og der. Så kan vi lægge den her væk. Så skriver han OK igen. Okay, super. Super, den virker igen. Men I kan jo godt se, det tager jo næsten ingen tid at lave det her julekort her. Og også derfor, jeg tænker, så laver vi bare et til. Sådan der. Og det vil vi gerne have. Vi skal helst have det med samme afstand. Og helst lige. Det ser meget rigtigt ud. Vi trykker ned. Buit, buit. Sådan. Glædelig jul. Så. Og så skal vi lige have proppet den her på, inden vi propper den der på. Og vi skal huske, at vi skal have den lige står på alle sider. Så det jeg gør, da jeg tager noget dobbeltklip med tape, og putter på herinde. Og selvfølgelig ikke hele vejen ud til kanten her. Kan vi lige gå blandt andet væk. Og heller ikke helt ud til kanten her. Sådan der. Vi tager lige en mere. Bare lige for god ordens skyld. Sådan der. Og så lægger vi lige, hvor den henne, der var der. Lægger vi dem her væk her. Eller vi lægger dem ikke væk, vi fjerner dem. Og så skal vi have den her på. Og nu ved jeg, at der er lige meget, uanset hvor jeg har den. Så det jeg gør, jeg prøver at fokusere her. Og ser, om der er lige meget fra top til bund, om det så også er det samme, så det er nogenlunde delt her, og det er det her, cirka. Så jeg trykker ned her, vender den lige om, klæder helt ud,
Sådan der. Og folder. Og så har vi allerede et fint kort her allerede. Så kan man så putte alt muligt sne på hernede. Men den kan jeg heller ikke finde. Men jeg har den her fra Nuvo. Der er glitter drops. Og den her hedder White Blizzard. Og har et nummer, der hedder 758NUS. Så jeg tænker, vi gør bare sådan her, nede langs kanten her. Så gør vi bare sådan der. Og så tager vi vores limestift igen. Og vi skal have dem her. Og der bruger jeg den der ende der. Så det første jeg gør, det er at tage den her. Lige ser, hvor vi kan få dem. Så midten er cirka her. Der. Så den her, jeg skulle have på her. Det er klart, den vil bare ingenting her. Prøv lige med den her. Sådan der. Det er fordi, jeg fik lagt den lidt for langt ned her. Men det gør ikke noget. Jeg skal stadigvæk ikke bruge den der. Sådan. Sådan. Så tager vi lige 5 stykker her. I alt. Vi fik 2. Og så skal man selvfølgelig bare lige passe på, når man fjerner kortet og lægger det et eller andet sted hen, at man har altså det der glossy dudlidut på. Nuvo Drops. Og det er altså rigtig, rigtig længe om at tørre. Den er godt nok lidt dum her. Okay, så kan det godt være, at vi ikke når et kort mere. Sådan der. Og så lægger vi så en imellem her. Så vi kommer op på 4. Sådan der. Og så laver vi med 3. Ja, det kan sagtens bruges. Også med en mørke... Altså han skriver, tænkte at en mørke blå baggrund måske også kunne bruges. Og jeg er helt sikker, det kan det godt. Men det var bare det, vi brugte sidste gang. Så jeg tænkte, vi skulle have noget, der var anderledes den her gang, jo. Og den næste bliver med grøn baggrund. Men noget eller det her system her også. Bare ikke med de der fine paljetter her. Vi
skal lige have noget mere lin under den der. Sådan der måske. Ej, hvordan der bare driller den der ene der. Kom så, lille ven. Kom så. Kom nu. Sådan. Så tager vi den næste her. Så vi er på 2. Vi er ved at være i mål. Og jeg ved godt, at det der er limen der, der ligger på, den skal være gennemsigtig, før den er stabil. Men jeg er utålmodig. Sådan der. Og sådan der. Så skal det bare lige have lov at tørre her. Og ellers må vi have andre metoder til. Og så kan man så også bruge de der rundt omkring, hvis man har lyst til det. Men jeg synes, det er rigeligt på her. Hov, det var en forkert en. Sådan der. Hanne skriver, nå ja, så langt tænker jeg ikke. Det er da helt okay. Nå, den her lægger vi lige til side her, men ellers er den faktisk færdig. Og vi rydder lige hurtigt op her. Så vi har ren bord til den næste. Så er det, der skal også. Vi skal stadig bruge den der. Og dertil skal jeg bruge den sorte. Og det er oxidblækkene. Der har jeg fundet Crackle Pistachio og Lucky Glover. Og der skal vi lige have pinden på dem der. Ja, sådan der. Derudover, så skal vi jo bruge hvidt karton til basen. Det sætter vi lige væk. Og akvarelpapir til det her. Derudover, så bruger jeg det her stempel fra Bandura. Det er en tekst, der står "A very merry Christmas to you". Og den kommer til at ligge herinde i midten, hvor vi har det grønne, og så bliver det mørkere. Okay? Og dem har jeg selvfølgelig proppet her på. Og jeg har også lige taget stjernerne frem, i tilfælde af, jeg også lige synes, at de skal på. Sådan der. Og dertil, der har vi så en guld. Og der har jeg taget den der fra Paper Mania, en chiseled gold. Og den ser sådan her. Den er rigtig fin. Og ellers så kunne man bruge. Jeg skal lige finde den. Den har jeg lige købt nu her. Hov, det var ikke den. Der. Den hedder Wow. Fra. Eller. Den hedder Superfine. Og det gør vi, at vi skal bruge den, ja. Superfine. Vi bruger den. Og så har jeg fundet denne her fra Nuvo, embossingpulver også, der hedder
Shimmering Pearl. Og der tænker jeg, at jeg skal bare lige drysse stille og roligt ud over til sidst. Og så smelter vi det nedfra, fordi så bliver det liggende. Men så langt, så godt. Til at starte med skal vi have lavet vores baggrund. Og igen, så tager jeg sådan en her post-it, tror jeg nok, det hedder. Og lægger den med klisteren opad, hvor jeg så lægger min finger på. For jeg gider simpelthen ikke at have de der farver på mig. Og så gør jeg sådan her. Jeg tager den lyse først. Jeg lægger lige dem her væk her. Sådan der. Og den lyse tager jeg inde i midten til at starte med. Det er lidt sværere på akvarelpapir. Jeg synes bare, det får den bedste effekt på akvarelpapir. Og det må godt få et godt lag af det grønne her. Og det er det, der hedder Crackle Pistachio til at starte. Men vi kører lidt ud i siderne også nu. Og det her kort her har jeg også lavet sidste år. Jeg så en på Pinterest. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt, men det er sådan, jeg udtaler det. Hun havde også lavet sådan en bare lidt anderledes. Så tænkte jeg, det så da smart ud. Det måtte jeg da også lige prøve. Så jeg lavede et par stykker her sidste år. Så dem, jeg nu skulle sende julekort til. Sådan der. Så tager vi den mørke. Og der tager vi fra kanten af og går ind af. Og husk, vi kører i cirkler hver eneste gang. Og føler man ligesom om, at man får de der runde ringe, så kører man bare hen over en gang til. Ikke på samme sted, men kører i store cirkler. Fordi så skal det nok svære det ud. Åh, vi skal lige passe på vores kort her. Og så skal vi lige holde øje. Vi skal ikke have mere af højden i hvert fald. Og vi tager vores crackle igen. Og kører ind i midten. Sådan så vi får den blendet ordentligt. Ej, det er så irritant, når den bukker. Hold op med det. Hold op, lille ven. Meget bedre blandet nu. Men det er jo meget vigtigt, at man lige får lagt den lyse først, så den mørke, så den lyse ovenpå igen. Fordi så er det, at man får den blandet rigtigt. Og det er den nu. Den er blandet helt korrekt. Så tager jeg den sorte. Og kører kun i kanten. Ikke for langt ind. Bare lige sådan. I kanten her. Men sådan, så det alligevel giver en mørk effekt. Jeg ved ikke lige, hvad det der fnuller kommer fra. Bare lige sådan en lille smule. Endelig ikke for langt ind, fordi så bliver det alt for mørkt. Men ellers tager man bare den mørke grønne og lige kører ind over, hvis der man føler, det er for sort. Man kan også vælge at tage et grønt karton, lysegrønt karton, og gøre det på, ligesom vi gjorde det med det blå sidste gang.
Det er helt op til dig, hvordan du gerne vil have det. Sådan der. Jeg tager den lige op her, og så kører jeg langs kanten her. Så vi kan få den helt mørke kant også. Jeg undskylder, der lige kommer en masse pling-pling. Der er en, der sidder og skriver. Sådan der. Nu synes jeg, at den fik lige lidt for meget mørke. Så jeg tager lige den grønne her. Og kører ind over her det sorte. Så vi kan få blendet det også. Og her der trykker jeg ikke ret hårdt. Jeg kører den bare stille henover. Sådan der. Sådan. Og så tager jeg så den lyse igen. Fordi nu skal vi have blendet den lyse med den mørke igen. Næsten have den her. Kan I have det af. Så gør jeg lige det, at jeg lige tager min varmepistol og lige tørrer det her, men først fjerner jeg lige det her for bordet. Så vi ikke får det på vores hvide beton. Det er ikke så sjovt at få det på. Sådan der. Jeg har lige et viskestykke her, vi lige kan bruge her til at tørre mig. Sådan der. Jeg tager lige min varme gun her. Hanne skriver, og det er svært at sværte. Ja, det er det. Det er meget svært. En gang imellem, og man får sådan nogle sjove fingre. God aften, Lisbeth, og velkommen til. Hanne skriver, at det plinger også her. Ja, fordi det er ikke gruppen her. Nå. Ja, jeg bruger lige min varmepistol. Øjeblik. Det er bare nogle fnuller, jeg lige fjerner fra mit papir her. Det er helt tørt nu. Sådan der. Så vil jeg lige om her, sådan. Og så er det så, at vi også lige skal have lavet en stjernehimmel. Så vi starter med den her. Og lige bare drysser stille og roligt henover. Bare henover det hele her. Og endelig for store klatter. Siger jeg, og så kommer der lige et par ordentlige klatter. Jeg tror lige, jeg skal have den der tablet derinde i munden igen. Ah, se! Det var ikke så godt. Nå, nu må vi lige drysse af.
kan vi ikke. Nå, så må jeg gøre sådan her. Sådan kan man så også gøre det, når man får for meget på. Hanne eller Heidi, er I sød lige at skrive inde i gruppen, eller inde i den der lille chat der, at de skal lige vente med at skrive til, at jeg er færdig? Fordi det plinger altså lidt for meget. Nej, vi er bare, det er lige meget. Jeg kan lige slå den væk. Jeg kan lige slå den væk her. Jeg slukker lige på min samtale. Sådan der. Så. Ja, det kommer ud over det hele her, også på mit bord nu. Vi tager lige sådan her. Sådan der. Vi har lukket den her. Sådan der. Så varmer vi lige den. Men jeg gør det ikke oppefra, fordi så blæser vi det ud over det hele. Så jeg tager nedefra. Det kan I dog ikke se, fordi jeg har min varmepistol her. Jeg kan godt prøve. Jeg ved ikke, om I kan se det. Normalt kan man så ikke stille det sådan her. Men det er fordi min baggrund den er meget fugtig i det. Sådan der. Så kan jeg lige tage den oppe fra her. Vi har lige en motorbylle. Sådan der. Og bare stille øje her, så er den blevet totalt shiny. Eller shimmer-agtig. Jeg kan se det. Det tror jeg godt, I kan. Sådan der. Så sætter vi lige dem her væk. Den her. Og så er det så, at vi skal bruge vores den her. Og så bruger vi også noget her, Versamark. Og dertil, der vil jeg gerne bruge guld. Så jeg skal lige have fundet et papir. Jeg kan lige bruge den her. Hov, vi skal lige lukke den her igen. Vi skal lige først bruge vores antistatiske. Og så lægger den der væk. Og lukker den godt inden. Sådan der. Og så tager vi vores lille juletræ her. Og putter sværte på. Det vil sige, det er Versamark. Og det er til embossing. Sådan der. Jeg tror, vi har den her. Tror jeg. Og så sætter vi den bare lige ned her. Og med alt det, vi gør. Sådan der. Det ser meget rigtigt ud. Jeg putter lige låg på den der. Den der, og prøver lige guld på.
Jeg skal lige hen og hente en pensel, kan jeg se. Fordi der var kommet lidt for meget guld herinde i. Lidt for meget pulver. Så. Tror jeg, at den er ved at være der. Sådan der. Så fik lige noget hernede, skal vi også væk. Sådan der. Vi skynder os lige at få det op i vores bygge igen her. Så har vi puttet i lukker. Sådan der. Fjerner vi lige alt det her. Sådan der. Og så tager vi lige varmepistolen igen. Mette skriver, at det ligner næsten en havbund. Okay. Og skriver hun, det er super flot. Hanne skriver, flot stempel. Det synes jeg også, der er god. Jeg kan lige se her, vi mangler noget. Vi mangler vores stjerne. Det kunne jeg da lige få øje på. Vi prøver lige igen her. Til en anden gang, så skal man nok ikke bruge akvarelpapir til det her fine stykke arbejde her. Fordi det sætter sig virkelig fast, det her. Og ellers så skal man lade være med at gøre, som jeg sidder og props sin fede fedtfinger på hele tiden. Nå, vi skal ikke bytte med det. Vi tager det jo bare som en udfordring, ikke? Det er jo det, vi skal. Vi skal lære vores fejltagelser. Og sikke lære, jeg bliver hele tiden. Nå, jeg prøver lige igen at fjerne det her. Nu skulle det gerne være der. Godt. Jeg har taget min varmepistol. Nu kan I se, hvordan det smelter her. Og Mette skriver, og det var god til udfordringer. I tak. Så. Se så her. Altså, der sidder sådan nogle små klatter rundt omkring, men det er der ikke nok at være. Og den er også shiny rundt omkring, og det er jo også det, den skulle gøre jo. Så det er en win-win situation, det her. Jeg skal lige have taget bordet af. Inden at jeg finder mit hvide karton. Sådan der. Men jeg kan selvfølgelig også lægge det på et sort karton. Men jeg synes, det er flot med en hvid som baggrund. Vi tager lige et falseben her. Vi rydder lige lidt op her. Ellers er det ikke til at være her. Og det gider vi ikke. Sådan der.
Sådan der. Godt. Og så er det så, vi bare skal have den på den her. Og når nu er det blevet så bukket alt muligt, så tager jeg simpelthen min bogbinderlim og limer det på. For ellers så skal jeg bruge alt for meget af dobbeltklippende tape. Og det har jeg ikke overskud til at skal gøre det. Okay, hov. Kan jeg lige huske at lægge den rigtige for åbningen her. Og igen, der er samme længde som fra top til tå og hele vejen rundt. Nu maser vi bare godt noget med fingrene her. Jeg ved godt, jeg får lidt sværte på, men det er der bare ikke noget gør ved. Sådan der. Kan vi lige bruge den her. Bare lige til at fjerne det værste og de tørre fingre. Og Mette skriver, smart og flot julekort. Ja, så er det også klar. Der kan man så også vælge at putte nogle dimser og dutter på, hvis man har lyst til det. Det er jo helt op til en selv. Så nu har vi to rigtig flotte julekort. Det vil sige, vi har faktisk tre eller fire, eller hvad det er, vi er kommet op på. Jeg bruger lige den her til at... og false her. Lad os se, om de sidder fast. Yes, yes, det sidder fast nu. Super! Jamen, så har vi sådan et fint kort her. Og et fint kort her. Det var det. Næste gang, så bliver det jo på en tirsdag. Og nu prøver vi lige at gøre det klokken 7 til at starte med. Der er mange, der har skrevet til mig en privat besked, om vi ikke godt kan gøre det klokken 8. Fordi der er mange af jer, der har børn. Men jeg vil jo selvfølgelig godt lige prøve at se, hvordan det ser ud på tirsdag klokken 19, som jeg har skrevet til at starte med. Og kom endelig med nogle gode idéer til at lave noget julepynt. Vi skal begynde at lave noget julepynt simpelthen. Og i den forbindelse, der har jeg... skal bare se her. Jeg havde købt dem her. Åh, der var to, der ikke matchede sammen. Jeg købte dem her i Rema sidste år. Og der tænkte jeg, at vi skal dekorere dem i noget jule, så vi kan få dem op at hænge på vores juletræ. Og hvis vi bliver færdige med den, så tænker jeg også, at vi skal lave en julestjerne ud af toiletpapir. Nej, toiletpapir. Toiletrulle. Så ja. Men det bliver først den her kugle her. Jeg laver lige et opslag med det selvfølgelig. Og vær opmærksom på, at jeg laver det ikke som en begivenhed. For mange personer kan slet ikke finde begivenhed, når det er, jeg sætter det op. Så det jeg gør, da jeg... laver filmen, eller jeg går live ind i gruppen, og så når der er, vi er færdige, så lægger jeg det op på YouTube, og så fjerner den ind for gruppen, og så lægger jeg min YouTube-film ind. Så det er sådan, vi gør det. Så det er den her. Så jeg tænker, at vi skal have fat på noget masse juleting nu.
at proppe ind i her. Lige når det, hvad jeg putter i, det bliver, hvad jeg har. Simpelthen. Så hvis I også sidder med nogle julekugler, og I også bare har en masse små dimser og dutter, jamen brug det endelig. Lad os bruge det. Jeg går ikke ud og køber noget nyt for det. Det gør jeg ikke. Så lad os gøre det sammen på tirsdag. Julekugle til juletræet. Eller til vinduet, eller hvor man nu har lyst til at have det. Og så tænker jeg også, at vi skal lave en den der julestjerne. Det bliver ikke en stor julestjerne. Det bliver små julestjerner, vi laver. Ja, kom ellers med nogle gode idéer. Så kigger vi på det. Og jeg vil sige det sådan, hvis det er, at man kommer med 3 gode idéer, så trækker jeg simpelthen lod imellem alle jer, der kommer med idéer, så får I en lille gave. Så det er jo en lille konkurrence, vil jeg sige. Find på 3 rigtig gode ting og skriv ned. Det er muligt, jeg bruger dem alle sammen, men jeg trækker lige lod. hvad hedder det? Hver gang, at jeg skal lave en film. Så næste onsdag, nej, tirsdag var det, der trækker jeg lod om de næste 3 gode muligheder for at lave noget julepynt, eller hvad det hedder. Så, yes, I må have en dejlig aften, og så ses vi. Husk nu at passe på jer selv, og det vil gøre mig rigtig glad, hvis I lige går ind på YouTube, hvis I ikke allerede følger mig, og lige går ned og trykker på den, der hedder abonnere. Og måske lige trykker på klokken, så får I at vide, når det er, jeg sætter noget op. Så yes, ha' en dejlig aften, vi ses. Hej hej.